Mittrase. Er det ikke sjovt, at der kommer op lidt, Asse? Hey. Hvad siger du til mig? Mig og Monkes. Ja. Ja. Kom så op og stå. Ja. Hvem er det inde i spejlet? Hvem er det inde i spejlet? Ah. Ej, kig ind i spejlet og sig hej. Så er der danser. Dancing, dancing. Are you stepping on mom? I want to put feet on mom. Want to kick to mama like that. Stand up and kick you. Hvad vil du sige? Hvad siger du? Hva? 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 Da da da. Hvad siger du? Hvad siger du? Da da da. Hvad siger du? Bare se dine tænder, dine bistænder. Så I kan se, hvad der er i vinduet stedet for. Skal den her lege med? Kom. Jeg vil hellere komme herhen. Kom. Kom, kom. Var det med på det Twitter? Ja. Var det med på det Twitter? Ja. Kom, kom. Kom ind til det. Kom, kom. Nej, se, det skal han først have den. Hey,
Kan man säga. Kom med igen. Kom. Så du går ned og tager den. Den kommer der ned og får den. Hvad gør den nu? Hvad gør du, hvis du vil have den? Ja, kom, så tager vi ned og tager den. Kom så ned, hold fast, hold fast i far. Hold fast i far, hold fast i far. Kom, kom. Der går vi ned. Sådan der. Så har du den. Vil du stå op? Vil du stå op? Hvad? Stiv, hva? Du kan ikke nå dine fødder mere. Jeg siger, det er nok til morfar. Hej, hej, morfar. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej.